mor. Ja, hun er også dejlig. Du skal bare slappe af, David. Der er jo selvfølgelig, så sætter mit aim i et eller andet random sted gennem den her smoke der. Du skal bare sidde. Det var jo lige hovedrum. Hvordan kan jeg vide, om det er i hovedet, David? Nå, så du ved godt, at der var et eller andet der? Nej, David. Det er i helvede. Så fucking dum du er. Fucking I er fucking alle sammen dumme og skide belastende at høre på. Hold nu jeres kæft. Jeg forstår ikke, Små whiners, mand. hvorfor hack, når han selv gør det konstant. Jeg hacker ikke. Nå, nej, det var derfor Legacy lige skulle se dit hack i går. David, vi ved alle sammen godt, du hacker. Hold Jeg godt hacker kæft ikke. og indrømme det. Hvornår udløb det? Se min fucking demo, din bøsse. Hvornår udløb det, David? Se min fucking demo, tag Må dig jeg frem. gerne spørge, hvornår det udløb? Ja, det udløb, da din mor, hun var 20. Må jeg spørge, hvornår det udløb? Det udløbet går aften. Hallo? Tag dig Udløb kl. 12 i går. Spørg selv Legacy. klokken 12, men det var derfor, at I sad klokken 2 og skulle prøve det der hack der. Nej, det var ikke. Det var ikke klokken 2. Er det rigtigt? Det var ikke klokken 2. Det var der i hvert fald efter klokken 12, for jeg kom først. Du er så busted, David, du er. Ja, i lige måde, hvad? Så klamt der. Be the one that's talking to me. Nå, jeg tror, du skal smutte fra starten. Jeg vil gerne hjælpe dig ud, hvis du vil. Spørg. Be the one listen to me. I'm about some credit. I'm about some credit. What the fuck, er I stoppet med rage? Ja, når Benjamin er gået, så går det meget godt. In my eyes beginning to be mad. Nå, jeg optog lige hele den der samtale. Jeg lægger den på YouTube, 2 sek. Nice. Tror jeg, demo. David. Det tror jeg. Det tror jeg. Jeg bliver ikke indrømme. I'm tæt op. Oh my god, hvor I sucks, man, at høre på. Så lige var han igen. Sikke en tager. Så han må selv bestemme, at han tror, han er hacker, altså. Har du? Mange timer er der gået. Hvad? Der er Der bare er gået mange timer. Hvad er det, du snakker om? David, indrøm nu bare, du hacker. Jeg hacker ikke! Det udløbet går Hvad? Var jeg god i den der gatter? Nej, du suttede. Ja, jeg suttede med en dealer. Det er fandme klamt, mand. Hvad klam? Ja, du suttede dealer. Ja, mens du sad og suttede fisse. Ja, den er meget lækker. Det er sgu meget god. Den smager lidt af fisk.